Renderne cylinder. Du skal bruge en halv toiletrulle, 2x10 cm sugerør, 2 papirklips, 2 kartonfødder og 2 kartonskiver. Start med at bukke en arm fri fra hver klips. Stik den frie ende af klipsen igennem hver sin kartonskive. Fastgør klipsen til skivens bagside med tape. Smør lim på toiletrullens kanter. Klip skiverne fast i hver ende af cylinderen, således at klipsenderne stikker ud i modsat side af hinanden. Skær et V-formet hak i enden af de to sugerør. Bøj sugerørene på bagsiden af hakket og klip fødderne på. Opvarm klipsene og smelt huller i sugerørets modsatte ende til aksler. Sæt sugerørsbenene på akslerne og lås akselenderne ved at bukke dem 90 grader. Nu kan du rulle cylinderen og se, hvordan benene vandrer. Prøv at rulle cylinderen på en glat overflade også. God fornøjelse.